startede en varm sommerdag. Mig og mine venner gik en tur i skoven. Vi var på skoletur. De spurgte mig, hvem er mit crush? Det er en pige. Det er en pige, jeg rigtig godt kan lide. Vi gik op, vi skulle spise lidt frokost. Drengene, de skulle lige tisse. Jeg hørte to piger råbe. Nej, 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 tænkte jeg. Nu ved hun, hvem jeg er. Jeg er ikke nærlig så populær. Hun er tung, hun er rar, sød, rar, sjov og lækker. Om hun er lækker eller ej, det er lige mig. Intet makeup, går i top, som mig eller ej. Jeg skal kun dig. De spurgte hende ud, det var et nej. Så kom hun og sagde til mig, måske alligevel. 2 dage gik som med lyn. Vi skulle lige til inde i byen. Jeg gik ned til stranden for at tænke på alt. Hun kom hen, ligner solskin. Ja, for en stund. Bare ikke på sin mund. Nu ved hun, hvem jeg er. Jeg er ikke nærlig så populær. Hun er sød, hun er rar, sød, rar, sjov og lækker. Om hun er lækker eller ej, det er lige mig. Intet makeup, går i top, som mig eller ej. Jeg skal kun dig. Vi var i byen hver dag, 7 måneder, 217 dage. Jeg elsker dig, men du elsker ikke mig. Hver dag efter skole, mig hende og siger, det gik som et lyn. Dagene var gode, dagene var slået. Nu ved hun, hvem jeg er. Jeg er ikke nærlig så populær. Hun er sød, hun er rar, sød, rar, sjov og lækker. Om hun er lækker eller ej, det er lige mig. Intet makeup, går i top, som mig eller ej. Jeg skal kun dig. Jeg var lige stået op, skrev godmorgen. Hun svarede, jeg mister følelser. Det er ikke noget med dig. Vil lige sige, elsker dig. Jeg sad og græd i cirka en måned. Jeg var ikke normal. Manglede en, jeg kunne snakke med. Jeg prøvede at trække. Det gik ikke okay. Der er ingen som dig. Jeg vil bare spørge, elsker du stadig mig?